Fra vores byhus i Herning cykler vi til alle familiens aktiviteter. Børnene trives og har fået flere muligheder. Herning overrasker med kulturelle tilbud, og biblioteket, det er helt unikt. I Herning, der gør vi hver dag vores bedste for, at du og din familie kan have et godt liv med rigtig mange muligheder.